Vi tilbyder naturligvis professionelle montører, der kan opstille de nye solcellecarport. Vil du selv gøre det, så udlejer vi rigtig praktiske montageinstallationer, og vi har hotline tilknyttet under hele din montageproces. Mit navn er Søren. Og jeg hedder Poul. Og vi ejer firmaet Solcellecarporte Danmark. Tak fordi du kiggede med. Vil du vide mere eller have et godt tilbud på en solcellecarport, så kontakt os via vores hjemmeside www.solcellecarporte.dk.